bare sprøjte op under taget. Jeg fatter ikke, de ikke kan trænge ind. Det er der nogle amatørbrandmænd. Se dog for slukket det lort. De skal da bare ind og fire trap derinde. Har du ikke set den der film? Det er vildt, hva'? Smuk over Østerbro den 28. juli 2009. Burning down the house.